Opsummering af NIBE. NIBE er et svensk industrikoncern, som leverer løsninger inden opvarming, ventilation og klima, varmepumper, varmeelementer og beslægtede systemer. Selskabet består blandt andet af forretningsområder som Climate Solutions, Element og Stoves. Se min tidligere opsummering. Årsregnskabet for 2024 viser, at omsætningen faldt til CA 521 millioner SEK fra 640 millioner SEK året før. Justeret driftsresultat, operating profit 2024, var 3.626 millioner SEK sammenlignet med 6.973 millioner SEK året før. Resultat efter skat, 1.833 millioner SEK, justeret 1.614 millioner SEK. EPS efter justering, 0,8 SEK per aktie. Inderes. Selskabet har en markedsværdi på rundt 77 milliarder SEK per august-oktober 2025. Dark Analysis. Analyskonsensus. Rating neutral med et gennemsnitligt 12 måneders kursmål på CA 45,33 SEK kan gå fra pre-24 til 67 SEK. Upside vurdering. Når jeg vurderer opsiden i NIBE, ser jeg både muligheder og risikoer. Muligheder. Markedet for energieffektive løsninger, f.eks. varmepumper, grøn opvarming, forventes at vokse i Europa og globalt. Dette kan give strukturel støtte for NIBE. Simply while stay. Kursen har faldt betydeligt fra forrige top, så det kan være et lag 2-spil, hvor en del af værdsættelsen reflekterer svagere marginer og resultater, og der som de lykkes med genindhentning, kan det give en god opside. Analysterne, som har kursmål højere, 57 SEK, antyder, at det er en potentiel 60% opside fra dagens niveau, 40 SEK, der som alt går optimalt. Risikoer, begrænsninger. Resultatfaldet i 2024 er betydeligt. Både omsætning og marginer har faldt kraftigt. Dette giver højere usikkerhed. Selskabets beta er lidt over 1, hvilket betyder noget højere volatilitet. Analysis. Mange analyser er forsigtige, neutral. Det betyder, at markedet ikke tager høj risiko for, at alt går perfekt. Makrofaktorer, boligmarked, bygge- og opvarmningsmarkedet, reguleringer og indgangskostnader kan presse marginer. Min vurdering. Givet dagens prisniveau 40 SEK og kursmål rundt 45 SEK, men med højere optimistisk niveau, vil jeg anslå en realistisk opside på 20-30%, der som de klarer stabilisering og lidt vækst og kan ske op mod 50-60% i et mere optimistisk scenario. Hvis ting går dårligt, kan det gerne blive nedside. Så forholdet risiko-nytte er moderat til høj. Teknisk analyse. Baseret på tilgængelige teknisk data og chartindikatorer. Ifølge TradingView-data for NIBE B, er den tekniske vurdering samlet set neutral til køb, kortsigtig svaghed, men mere positivt i længere perspektiv. TradingView. Nogle bevægelige gennemsnit. 60-dagers og 200-dagers glidende snit er rapporteret. Aktien handles under 200-dagen, hvilket typisk giver et svagt teknisk signal. Stock Analysis. RSI-niveau og andre momentumindikatorer viser, at aktien ikke nødvendigvis er ekstremt oversolgt, men heller i en middels position. Analysis. Kort sagt, teknisk støtte findes rundt nåværende niveau, 40 SEK, men et brud under kan føre til videre nedgang. Om kursen klarer at komme over vigtige modstandsniveauer, for eksempel nær 45-50 SEK, kan det blive en positiv trendændring. Tekniske nøkkelniveauer og følge støtte 35-40 SEK, der som kursen nærmer sig det. Modstand 45 SEK og videre, bare 40 SEK, hvis momentum vender. Trendvending. Kursen må helst sætte nye højere bunder og bryde over 200-dagers glidende snit for at få mere langsigtigt positivt signal.